Jeg kommer ind og er fyreaften og drikker en bajer. Sammen med vennerne. Ja, det er et godt sted, Bundstum. Altid har det været. Det er specielt godt for det, der kommer, har været mange ældre mennesker. Og nogen, jeg har kendt i 40-50 år. Måske mere. Jeg er selv 71. Nå, der var sgu en konfektskål til det her. Ja, på bundestuen. Og står i det lavloftede, meget brune lokale med brune paneler og brunt loft. Og kontakterne og ledningerne er guldnede af de mange års røg og tobak. Det er jo bare et gammelt mørkt værtshus, ikke? Og det er det jo. Det har det altid været. Det har altid været et mørkt værtshus, ikke? Og de ting, der er her, det er dem, der kommer hernede, elsker garanteret alt, hvad du kan se rundt omkring. Ikke? Så lige meget, hvor mørkt det er, og hvor meget nikotin, der hænger i loftet, ikke? Og det kan vi godt blive, der hænger meget, og så i gardinerne der, ikke? Så de bliver vasket en gang, jeg tror det er anden år. Plastik mangler at købe. Jeg elsker at kalde det et gammelmandsværtshus. Næsten med sand på gulvet, spytbakke i hjørnet. Men det er der nogle mennesker, der godt kan lide. Det er fattigt ud, ikke? Altså, det har altid været... Her har aldrig noget blivet gjort helt. Det har altid blivet gjort halvt. Hvis der skulle laves noget, så er det gjort halvt, ikke? Det kan du jo se ved at kigge rundt, ikke? Initiøret, altså den gamle stil, mor Else på væggen derovre, der er kommet her i 40 år. Gamle ting, der er ikke en stol, der er ens. Der er ikke du, der er ren, der er ikke... Altså, det er det, der charme ved at være her. Så jeg tror faktisk, det har noget med det at gøre, at man kan føle sig fri. Du behøver sikkert skulle sidde og have make-up på og nederdel på. Der er ingen, der prøver at forandre dig hernede. Her kommer der bare, så sætter du dig, og så er du det, du er. Ikke? Du ved, det gør at gøre dig bedre, end du er, fordi alle hernede er, som de er. Ikke? Det er sådan, at det skulle altid være dejligt. Ikke? Bygningen, hvor bundestuen ligger, en klassisk bygning for slutningen af 1800-tallet i Københavns Nordvestkvarter. Det er en... bundestue ligger i stueetagen, og ovenpå har der så været lejligheder. Og i dag er det en skæv lille bygning, der ligger ud til Frederiksborgvej. En meter længere ud end de andre bygninger. Det er også en af grundene til, at den skal rives ned. Siden 1902 har den været værtshus. Stedets nuværende ejer, Kurt Ege Andersen, har haft det siden 91. Jeg synes, det var dejligt at se på, så selvom så kører jeg der, hvis de der ansatte ikke kan skaffe pengene, ikke? Sådan så det ud dengang også. Gæster, der har været her i 30-40 år, og kommer stadigvæk. Jeg er født over på Drama herovre. Min far og min mor, salige mormor kom ikke så godt ud af det, men min far og min farmor var ikke gift. Så de mødtes gerne her, så jeg stod gerne i barndommen ude foran, hvis jeg ikke kom med ind, efter jeg havde fået fortalt det. Prøv lige holde øje med den her. Efter jeg har fået fortalt det. Så jeg er født over på Drama nummer 9A. Og så begyndte jeg til en rigtig at komme her. Jeg har nok kommet her i et par 30 år, altså som rigtig kunde, ikke? Så, og stemningen har jo altid været god her, fordi i gamle dage, der kom der mange musikanter. Så det er foran baren der, den lille bar der, der rydder vi altid, så danser vi der, og musikanterne sad med deres save og deres harmonika og alt det der. Nej, det er svært. Altså, bundestuen, vi har altid kaldt os bunderøvende også, der kommer hernede, ikke? Det er altid været alle tider steder at komme, der har det, altså. Altså, ja, jeg kan godt lide at sidde og... Der lørdag og søndag, der har der altid været rafledag. Jeg plejer normalt at sidde dernede og rafle. Det er sådan noget, der også var fast kutume i mange år. Lørdag og søndag formiddag, det er rafledag. Så man kan sidde og snyde hinanden. Der sidder en bager derovre, og ved siden af, han er automekaniker, eller... Og Henning derhenne, han er også kommet her i mange år. Meget få arbejder, men også fordi de blev, det jo blev gamle. Ja, jeg kan fortælle dig en sjov historie. Min storebror, han havde forloren tænder i munden. Og kom der en hernede, der hed Alvi, eller undskyld, Eivind, han sad bag dig der på den stol der. Og han drak lidt rom og sådan noget, hele fast rom og sådan noget. Og min bror, han sad her, og ham Eivind, han sad der. Og lige pludselig kom de op af skændes, mand. Og ham Eivind, han havde kunstige ben.
Og så min bror, han far op i barn, jeg sad lige op i den. Der var kun en automat dengang, jeg sad lige op i automaten. Min bror, hans far hjemme i barn og hævde sine tænder ud af munden og lagde dem op på barn der. Og så Eivind der, ikke også? Han rev sit kunstige ben af, og sad der med hælen fremme, og sagde, så kom Karl, sagde han, så skal jeg fanden nede med, ikke? Og jeg tænkte ved mig selv, nu skulle der bare komme fremme mand ind, der aldrig har været her før. Se sådan en par tænder ligge og klappe på baren der, og så se den her mand sidde med sit kunstige ben, og vi slår den anden mand ned med det, ikke? Altså, jamen, der har været mange sjove historier her, det har jeg. Det har været fantastisk, det har han. Så har jeg også haft karantæne, hvor Kurt og mig blev uvenner, og så har jeg holdt mig væk et års tid eller to, ikke? Så har jeg kommet hen på det andet derhen, ikke? Men så har man altid råd tilbage her, så jeg ved sgu ikke hvorfor. Andet end de personer, der kommer, man har holdt skide meget af dem, ikke? Og sådan skulle altid være. Jeg tror, der er mange verdenssituationer og verdenskrig, der er udkendt på det her værnshus her. Og vi har alle sammen vundet, der er slet ikke noget der. Vi har ikke tabt noget som helst nu. Det er 100% det der. Det går virkelig ondt, det der, at det lukker, ikke? Det er jo et stort entreprenørfirma, der har købt det til nedrivning, ikke? Og det starter på mandag. Okay, så det bliver revet ned på mandag? Ja, altså da har de sagt, at de går i gang med lejligheden og sådan noget og tømmer dem. Men nu lukker det, hvad så? Hvad lukker? Ja, så skal man selvfølgelig passe sit arbejde alligevel, jo. Ja. Hvor skal du så passe det hen? Det skal man gøre, hvor man arbejder. Ja. Om du skal vel finde et andet sted, hvor du kan gå hen og nyde en øl? Altså, går jeg nok og... Jeg mener, jeg går ned på Mågekro. Jeg ved det ikke endnu. Over på Mågevej? Ja. Jeg ved det ikke endnu. Det er... Det er standby.